alle sammen, det er Brisse, og velkommen til. I dag der har jeg en lille nyhed til jer. Det er rent faktisk sådan, at jeg for nylig har spillet noget fodbold på et helt bestemt hold. Jeg er nemlig kommet med på det, der hedder FC Græsrødderne. Måske nogle af jer har hørt det før, måske nogle af jer ikke har. Men det er simpelthen et hold, hvor der er samlet en masse gamle Superliga-spillere. Og Brian Laudrup søn, Michael Laudrup søn, det vil sige Mads Laudrup og Nicolaj Laudrup, de spiller der også. Og en masse gamle Superliga-spillere og en masse gamle divisionsspillere også. Men også folk, der har spillet i udlandet og spillet i store klubber. Så det er et meget spændende hold, som jeg har fået lov til at være en del af. Mange af dem er lidt oppe i årene efterhånden, så de er måske ikke lige så hurtige, som de har været engang. Men det er et super fedt projekt, de har gang i, og det er rent faktisk sådan, det kørte på TV3. Vi har sat det simpelthen et helt program om det her hold, som bare skulle spille en masse kampe mod en masse forskellige klubber. Så det er sindssygt fedt at få lov til at være en del af det. Det er rent faktisk sådan, at på Facebook, der har holdet FC Græsrødderne over 40.000 likes. De har faktisk lige så mange likes som Odense Boldklub, så det er faktisk lidt sjovt. Det har faktisk flere likes end mange af de helt store Superliga-klubber herhjemme, så det er virkelig et projekt, der har gjort noget ud af, og folk synes virkelig, det er spændende at følge med og se, hvordan det går de her gamle Superliga-spillere, som måske ikke spiller på så højt niveau mere, men har gjort en gang. Men der er jeg simpelthen kommet med og har fået lov til at spille nogle kampe med dem, så det er meget sjovt. Så ja, måske I allerede kendte FC Græsrødderne i forvejen. Hvis I har en fodboldglad far eller mor, som virkelig går op i fodbold, så ved I helt sikkert, hvem FC Græsrødderne er og hvem der spiller på holdet. Og ja, jeg har allerede fået et sæt af FC Græsrødderne her, som I kan se. Deres logo her, de er sponsoreret af Hummel, og jeg har fået nummer 25. Normalt så vil jeg spille i nummer 11, det er mit yndlingsnummer, men det var simpelthen optaget, og så tænkte jeg, hvad skal jeg vælge? Jeg er 25 år, så jeg valgte simpelthen at tage nummer 25. Jeg kunne også vælge, at måske jeg får nummer 91 på et tidspunkt. Jeg er født i 91, så det er måske mere oplagt at tage nummer 91, i og med at jeg bliver faktisk 26 på søndag, så duer nummer 25 jo ikke mere. Som mange af jer nok ved, så har jeg jo været med futsal-landshold, og jeg har været alle mulige forskellige steder her de seneste par uger, så jeg har ikke haft så meget tid til at træne det, jeg egentlig gerne vil. Så i dag der skal I selvfølgelig se mig træne lidt i FC Græsrødderes fodboldtøj. Og det, der egentlig skal ske, det er, at jeg skal have frisket nogle ting op, så det vil sige, at nogle af ting har I måske set før. Jeg skal lige prøve at sparke lidt efter overlægger og få gang i både højre og venstre igen, så jeg kan komme tilbage til normale træninger. Hvis du ikke holder tingene ved lige, så mister du også noget touch, og det er jeg selvfølgelig ikke interesseret i, så jeg skal lige i gang igen. Jeg skal have gang i både højre og venstre, så jeg kan komme tilbage på topniveau, så jeg kan lave nogle rigtig fede videoer til jer. Nå, jamen lad os komme i gang. Det første jeg skal, det er, at jeg skal se, om jeg kan ramme overliggeren herude fra buen af. I har måske set mig gøre det før, men det er et stykke tid siden, jeg rigtig har trænet det og sparket efter den, så jeg skal lige have frisket op igen og se, om jeg egentlig kan sparke derind. Det bliver spændende, men bolden kommer til at ligge her, som I kan se, ved buen her. Ikke helt ude ved midten. Og så som I kan se målet inde bagved, der er et par mål derinde, så det kan godt være lidt svært at se, men I ved godt, hvordan det store 11-mandsmål ser ud, og det er det der i midten af billedet, så jeg skal simpelthen herfra med højre, så jeg ikke kan ramme overliggeren derinde, og jeg er lidt spændt, for det stykke tid siden, jeg har sparket efter det, så vi må se, om jeg kan få den derind. Det er ikke sikkert, at jeg kan få den derind, det håber jeg. Ej, det burde jeg godt kunne. Jeg har fået så meget styrke i benene, at jeg godt kan sparke den derind, men lad os nu se, om vi ikke kan ramme overliggeren. Det kunne være fedt. Så gør man det. Au. Det må jeg så også sige. Det er også lidt heldigt, at jeg rammer den rent faktisk i første forsøg. Det kan jeg altså ikke hver gang. Det var altså lidt heldigt. Det vil jeg gerne indrømme. Altså når I ser mig ramme overliggeren, det er ikke hver gang, jeg gør det i første forsøg. Nogle gange så skal jeg så bruge et par forsøg. Og det skal jeg egentlig også normalt her. Men for at vise jer det, så vil jeg lige tage et par spark mere. For jeg tror ikke, jeg kan ramme 2-2. Det bliver simpelthen for svært. Så jeg ser, om jeg ikke lige kan ramme overliggeren en gang mere. Så må vi se, hvor mange forsøg jeg skal bruge. Men lad os prøve. Som I kan se, så er jeg altså lidt uheldig lige nu. Den ryger altså lige over overliggeren stort set hver eneste gang. Og ja, det er selvfølgelig lidt uheldigt, men det betyder også bare, at jeg har en god teknik, og jeg rent faktisk godt kan ramme overliggeren derinde. Så hvis jeg bare bliver ved sådan her, så skal jeg nok ramme igen. Nå,
Nå, så fik vi den ramt to gange, som I kunne se, så skulle jeg altså bruge et par forsøg, og jeg kan altså ikke ramme den hver gang, det er der altså ikke nogen, der kan. Så hvis I ser nogen, der rammer den fra alle mulige syge vinkler, så har de altså brugt et par forsøg på det. Der er ikke nogen, der kan ramme den hver eneste gang. Du kan være heldig ligesom mig at ramme den i første forsøg, men som I kan se, så er der altså ikke noget, jeg kan gøre hver gang. Så det var bare lige for at vise, at uanset hvad I ser på nettet, så skal I ikke altid tro på, at det hele det er i første forsøg, for det er det altså ikke altid. Nogen kan nogen, især med tricks, der kan man altså godt gøre det i første forsøg, men det her med at sparke, ramme overlæggeren fra alle mulige syge vinkler og sparke den op i krydset, du kan altså ikke sætte den op hver eneste gang i første forsøg. Ja, det var så med højre. Nu vil jeg se, om jeg ikke lige kan gøre det samme med venstre også, så jeg kommer til at lægge bolden derhen igen. Og her ved jeg, eller der tror jeg i hvert fald ikke, jeg kommer til at ramme i første forsøg, for det er klart, min højre ben, det er lidt bedre end mit venstre. Jeg har begge ben efterhånden, men jeg har spillet fodbold med min højre ben stort set hele mit liv. Det er første her inden for de sidste par år, jeg er begyndt at træne mit venstre ben rigtig meget, så der er en lille fordel til mit højre ben, men lad os se, om jeg ikke kan bruge nogle forsøg, og lad os se, om jeg ikke lige kan ramme overlægger med venstre også, og så går vi videre til noget andet. Lad os komme i gang. Han kan også med venstre. Det der skal ske nu, det er, at jeg skal til at skrue bolden lidt. Jeg vil have gang i både venstre, men også med mit højre ben. Så det vil sige, at jeg skal gøre lidt med begge ben. Men det der egentlig skal ske, det er, at jeg prøver at tage 5 bolde. Og så ser jeg egentlig bare, hvor mange jeg kan sparke ind af dem. Så rammer jeg kun én, så rammer jeg kun én. Rammer jeg flere, så rammer jeg selvfølgelig flere. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan sparke mere end én ind med begge ben. Men vi starter ud med venstre. Nu har jeg lige sparket efter overlægger med venstre, så er venstre benet lidt varm. Så kan jeg lige så godt bruge det. Så 5 bolde prøver jeg at sparke, og så må vi se, hvor mange jeg kan få ind af dem med det dårlige ben. Lad os komme i gang. Ud af 5. Det vil okay med det dårlige ben. Nå, men det blev til 3 ud af 5 med venstre, så nu tager jeg den over i en anden side, og så vil jeg simpelthen sparke med mit gode ben og se, om jeg kan gøre det samme. Måske flere, måske færre, det ved jeg ikke. Det får vi se. Jeg prøver at sparke 5 bolde, så må vi se, hvor mange jeg kan få ind. Lad os komme i gang. Det var simpelthen dagens træning og dagens nyhed omkring FC Græsrødderne, som I kan se her. Jeg er som sagt super glad for at være med, og håber selvfølgelig, at jeg kan spille en masse kampe for dem. Jeg har ikke spillet så mange endnu, jeg spiller kun lige med, når jeg rent faktisk har tid til det. Jeg skal have tid til at lave alle de her videoer, jeg skal have tid til at træne ved siden, og jeg skal have tid til at tage ud til jobs og lave en masse tunneller og lave en masse tricks, så jeg kan vise mig frem. Så det er ikke alle kampe, jeg kan spille for Græsrødderne, men dem jeg kan, der vil jeg selvfølgelig gerne være med. Men hvis du er ny herinde, så husk selvfølgelig at abonnere til min YouTube-kanal. Der kommer mange flere skills i fremtiden, mange nye ting.
ting. Der kommer også flere folk, jeg hiver ind. Jeg har allerede lavet nogle aftaler med folk, så husk selvfølgelig at abonnere. Det er rimelig vigtigt, hvis I vil se en masse fede skills og en masse fede videoer. Og hvis I vil følge med i mit liv hver eneste dag, hvad jeg går og laver, så kan I tilføje mig på Snapchat. Snapchat Brian Mengel, som det plejer. Og husk, I kan følge mig på min nye Instagram, min danske Instagram. Jeg har en international, og så har jeg en dansk. Jeg har en international med over 200.000 følgere. Det må I selvfølgelig også gerne følge. Men hvis I gerne vil have det hele på dansk, så har jeg lavet en på dansk kun til jer. Så den kan I simpelthen følge mig på. Den hedder Brian Brisse. Jeg skal nok skrive det her. Der lægger jeg billeder op og video stort set hver eneste dag, så I kan blive motiveret og blive bedre, og I kan følge med i mit liv. Så tilføj mig og følg mig, og så ses vi bare i næste video. We'll be right back.